fuck. Okay, hvad skal jeg sige? Hej til vlog. Men nu holder vi endelig en pause, hvor vi får lov at spise. Så det er dejligt, og vejret er mega skønt. Ja, lamadat. Ja. Har meget flot. Ja, været 42 grader. Lige kan være det i hvert fald. Varme i Korea, det er altså også varme i Berlin. Vi er på vej ud til en mark. Hvor vi skal plukke arkenmor. Det er København, er det her kærmer? Ja, det er bare de der København, og også samlet blommer. Abdel, er det her kærmerne? Ja, okay. Det er også, bare smed dem der i. Først samlede vi dem, ja. Og så skrællede vi dem sten mod sten. Og så knuste vi med sten mod sten. Hvad så? Og så mosede vi dem og hakkede dem. Og så ældede vi dem bagefter. Og så til sidst havde vi olie. Så vi det der gule saft, der fik den vej på her. Som altid smagte meget bedre end det røde. Ja, det er ret fedt faktisk. Ja. Det er sådan et intro til en film, på en eller anden måde. Så forestiller sig, at man hører sådan en The Enemy, eller Nabia. Han var lige farvet i alle, der gør det, og det ser på et eller andet bjerg. Ah, mega varmt. Vi er gået i 4 døgn cirka. Godt og vel. Indersaverne er tomme. Vandet er beskidt. Ja, det eneste mad, vi rigtig har, det er det her. En meget stille film. Jeg troede, det var et billede. Så parrede man sig lige. Ja, Kav! Put op i stedet. Altså, man kan sige, det kan godt være, vi ikke må... Life porn. Vi må ikke vise knæ, men de må godt have sex. Ja. Hvor de har bare flere rettigheder. Herude, og vandet er sådan ret dejligt. Faktisk mere dejligt. Ja, vi har taget badetøj med. Og jeg gjorde det. Ej, filmer du? Nu er vi hjemme hos marokkanerne, og det er bare kæmpestort, ikke? Og det er rigtig fint og sådan noget, men nu har vi lige opdaget, der er de her ting på døren. Og vi er lidt bange for, at det er sådan nogle laserting, sådan nogle følelunge. Sådan så hvis der bliver indbrygt, så kommer der sådan noget. Ja, det her er så den ene stue. Krystalstuen kalder vi det. Over har vi sådan en grønne perlemorstue. Det er meget svært at finde rundt i, og vi farer tit vildt. Klokken er 10:15, og vi er ret sikre på, at vi skulle mødes klokken 10, så vi kommer nok en time for sent med. Moroccan time. Time, når det er bedst, ikke? Vi står på skolen, og vi har lige været hjemme med vores marokkaner, da jeg fik gaver. Mange gaver. Og det er en af dem. Hvad har du fået? Jeg har fået lidt af hvert. Jeg har fået et lækker tørklæde. En halskæde. Og et armbånd af lillesøsteren. Hold da op. Og så har jeg fået en pose saffron. Safran? Ja. Det er da vildt dyrt. Det er vildt dyrt, ja. Jeg har nemlig fået... faktisk fået... Sådan. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Men det er fint.
har fået kage. Amerikansk kage. Hey. Hola. Hola. Hola, Matigas. Salam, Anna, Andrea. La Basa Lig. Så skal du sige La Basa Amdulla. La Basa Amdulla. Så skal du sige Unti. Unti. La Basa Amdulla. Det betyder, hej, jeg hedder Andrea. Hvordan går det? Så siger du, det går godt. Og dig, så siger jeg, det går ikke. Hallo, har I noget, I vil sige? Fylder du? Se, hun laver sådan lidt mindre op ad dig, Mila. Ja, jeg tror, det er sådan lidt mere coolere. Det er lidt mere drengeagtigt, ikke? Det er rot. Det er rot. Det er det der ord. Lidt mere drengeagtigt. Det er rot. Nej, nu kom der noget blomst på. Det er det bare ikke. Se, det er sådan lidt et øje, ikke? Ah, det er et blomsterøje. Det er et blomster. Det er lidt det drager. Hvad har du valgt at tage på i dag? Underbukser. Vi kommer til at tage på, hvad er det? Katrine, hvordan har du det med, at vi skal hjem? Vi skal da ikke hjem. Vi skal først hjem i morgen. Vi har lige en dag mere i Marques. Optimist. Nå, Anna, vi lukker det. Anna? Vi må bare ligge så godt, fordi min sove ikke kan være her. Det er mega lort. Hvad nu galt? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Vi snakker med DJ's, arrangerer fest. Vi gilder på. Hvad laver vi? Jeg ved det faktisk ikke. Vi har været gået rundt med vores tasker. Vi er på vej til vores hotel. Ja, det er det, vi. Ja. I må ikke gå fra mig, så bare tager han mig. Vi er på Suk i Marrakesh. Ja. Og vi er meget forvirrede. Meget forvirrede. Ja. Ja. Det er mig, vi mener. En AB dametøj. Det ser rigtig meget ud, som om du filmer os. En AB dametøj. I dag har vi været i Marrakesh og købt alt muligt. Vi er i Marrakesh, vi har ikke været. I dag er vi... Hvis du skal ret på min Birgittes engelsk, okay, så skal jeg ret på din dansk. Fair nok. Hun sagde, she don't. Altså, det er også bare... Det er ikke det, der er pointet. I morgen rejser vi hjem. Vi har købt ting. En jalaba, som er en marokkansk kjole, som er smuk. Du kan lige vende kameraet om, så kan du se, at Line har den på. Ja. Sidste aften. We're going home. Det var lige, der var bare sådan en klam kat, altså sådan virkelig lille, og så havde den bare ikke nogen knogler. Den var helt sådan mega ulækker, og tusind sygdomme på hver del af kroppen. Ja, der er kat over alt. Jeg hader kongen, det kan. Min lille søster havde en kammerat, hvis far altid sagde, åh, hår, aldrig skidt så tørn, som den gang var sket igen med en halskrone og hammer i kanter. Ja, altså planen var oprindeligt, at vi skulle til København, men nu overvejer vi lidt at tage til Swahili. 50-50 vil jeg tro, Birgitte. Filmer du? Med Rock in Time, det er det. Hallo, Emil. Hvor skal vi hen? Vi skal til Danmark. Glæder du dig? Ja. Jeg vil gå til India. Jeg glæder mig mega meget. Men de kommer løjer. Jeg savner min seng, men jeg sover helvedes til hernede. Hvad vil I sige?